Kære SL, kære kongres. I år er jo som det plejer, og derfor kan jeg desværre ikke være sammen med jer fysisk i dag, for at ønske jer en god kongres. Men I skal selvfølgelig have en hilse med på vejen alligevel. Jeg vil gerne starte med at takke jer og jeres medlemmer for at være blandt de lønmodtagere, som har stået og stadig står helt fremme i front over for coronaen, mens I udfører jeres vigtige arbejde med nogle af vores mest sårbare borgere. Det er ikke nogen let situation. Hverken for jer, for borgerne eller de pårørende. Men som altid er I gået konstruktivt og kvalitetsorienteret ind i opgaven, for at kunne give borgerne den bedst mulige omsorg, samtidig med, at I passer på dem, passer på jer selv og hinanden. For et sundt og trygt arbejdsmiljø er selvfølgelig helt afgørende for, at man kan udføre sit arbejde godt og uden at blive nedslidt. Det gælder også det psykiske arbejdsmiljø. Derfor er jeg også meget glad for, at I har været med helt fremme i det store arbejde, der nu er mundet ud i bekendtgørelsen om psykisk arbejdsmiljø. Et meget vigtigt skridt for rigtig mange lønmodtagere, som blandt andet er blevet til virkelighed, fordi I har stået hårdnakket på, at man hverken skal komme til skade på krop eller sjæl, fordi man går på arbejde. I er også rigtig optaget af, at jeres medlemmer har de rette kompetencer til at løse de vigtige og komplekse opgaver, som hører med til at være socialpædagog. Jeg vil gerne takke jer for jeres store engagement, også her i vores tværfaglige fællesskab. En stor tak til dig, Benny, for altid at være konstruktiv og ambitiøs som medspiller. I SL der har I blik for, hvordan jeres udfordringer og jeres muligheder spiller sammen med de dagsordner, der går på tværs i vores store fællesskab, FH. Kære venner, sammen der er vi jo stærkest. Så kan I nu have en rigtig god kongres alle sammen.